Hej, og velkommen til The 46. I dag, der skal vi spille Geometry Dash. Og undskyld, min stol, den larmer lidt. Min er lidt irriterende nogle gange. I sidste episode, der klarede vi Bale 3, som jeg stadig kan finde ud af, at jeg ikke kan udtale. Men, nu prøver vi en die out, eller dry out. Det er en god bane, det her. Jeg ved i hvert fald, at man får en af mine yndlingsfigurer her. Så den går efter. Den brugte jeg et halvt år, den figur, jeg havde i den her bane. Eller den... Et år, faktisk. Havde jeg den figur, jeg vandt i den her bane her. Og jeg ved ikke, hvor sikkerhedskonsene er, også fra én. Åh, det er for rough her. Det er bare det bedste. Okay. Okay, den her secret coin, den kender jeg godt, så den går jeg efter. Okay, den her blev delt lidt af meget nemt. Der er ikke nogen pigge i den her del. Men det der er i den næste del, som er her. Shit, det var tæt på. Åh, der var tæt på at flyve ind i piggene. Ja, der har vi den. Den bedste. Så den skal vi selvfølgelig sætte på, inden vi lige slutter af. Sådan. Er den ikke bare smuk? Det synes jeg i hvert fald selv. Ja. Nå, men tak fordi I så med i den her episode af Geometry Dash. Håber jeg lød den. Se senere, hvad der kan være kriser, og fortsæt god dag, Kristian.